Hej og velkommen til dette klassiske forsøg, hvor vi skal påvise, at det kræves sollys for at lave fotosyntese. Fotosyntese er den produktion af ilt, der foregår i atmosfæren, når lyset rammer en grøn plante. Her har vi en grøn plante. I det her glas der er nemlig havvand, og der er nogle grønne alger. I det her glas der er der også havvand, og der er der også de samme grønne alger, men der er sølvpapir omkring. De har stået et par uger i en vindueskarm, og nu skal vi vurdere, hvad der er sket i de her par uger. Dette glas, det er et syltersglas, der er sådan en låg på. Man kan se, at man kan ikke klikke det ned. Normalt, hvis man har et syltersglas, så vil det sige klik, når man klikker på det. Jeg har et her for eksempel. Det kan man høre den her lyd. Det kan man ikke på det her glas her. Så der er kommet et tryk ind i det her. Det er det første, vi kan se. Vi kan også se den grønne plante hernede i bunden. Er der nogle forskellige partikler. De har ikke været der hele tiden. Dengang vi lavede det, der var det saltvand fra toppen og en havplante. Så der er sket en eller anden proces herinde i. Det her glas herovre, nu åbner vi det lige så stille. Så tager vi sølvpapirerne af. Det har altså ikke fået sollys. Og det første vi skal se, det er om der er kommet et tryk ind i den. Det er der ikke. Den her er der ikke kommet et tryk ind i. Den her er der kommet et tryk ind i. Der er altså sket et eller andet inde i. De har fået lige meget varme, så det er ikke fordi der er fordampet noget vand eller andre ting. Den her er der simpelthen kommet noget nyt luft heroppe foroven. Så tager vi sølvpapiren helt af her. Og der kan vi tydeligt se, den plante her, den bliver nærmest gennemsigtig. Det grønne er stort set forsvundet. Herover der er det grønne helt fint, og det ligger op for oven, og der er ovenkøbet nogle dyr, der lever rundt dernede i, kan jeg se. Der er altså rigtig ret sted at bo hernede. Den her leder lige. Jeg kan ikke umiddelbart se nogle dyr. Man kunne godt forestille sig, nu har vi ikke målt dem på forhånd, men man kan godt forestille sig, at den her faktisk er meget, meget lang. Altså at de her planter, de er meget, meget lange. Det tror jeg ikke, de her over. Altså de har nogle forskellige former. En plante vil naturligt kunne vokse rigtig, rigtig lang tid. Altså i længde, i størrelse. For at søge efter lys. Og det tror jeg faktisk, den har gjort. Den har snurret sig rundt. Det ser ikke ud, som om den har flyttet sig. En plante kan jo godt flytte sig lidt. Men der er altså et eller andet overtryk, der er skabt herinde i. Det skal vi så finde ud af, hvad er. Og så bagefter så skal vi også måle, hvordan det ser ud med CO2. Og CO2, der har jeg sådan noget her, det hedder bromethylblot. Man kan også bruge rødbedesaft. Altså hvis du selv har kogt en gang til, bruge rødkålsaft, hvis du selv har kogt rødkål. Rødkål kan måle, om noget er surt eller basisk. Du kender det sikkert, at hvis du kommer lidt citron, eller lidt eddike, eller lidt æblesaft ned i din rødkål, så bliver de mere røde, mere lilla. Hvis man har rødkål, som bare er kogt, så er de faktisk helt blå. De ser slet ikke ud som rigtig rødkål. Det er først, når der kommer noget surt i, det begynder at blive lilla og blive rødligt. Og jo mere surt det bliver, jo mere rødligt, og til sidst så bliver sådan brun, gulligt, hvis du kommer rigtig meget i. Ellers så er det sådan helt mørkeblåt, hvis at man ikke har. Så det kan du bruge rødkålsaft i stedet for. CO2, det er surt. Det kan du prøve for eksempel på en dansk vand. Hvis at det kommer til opførsel ligesom på en dansk vand, så er det rigtig surt. Og i de her tilfælde, jeg tager den her over først. Og en af de ting, jeg skal, det er, at jeg skal lige lugte til det først. Jeg skal lugte, om det lugter råddent dernede i. Fordi det kunne jo være, at der er vokset et eller andet dernede i. Det tager lige lidt tid. Nu har jeg løsnet låget. Jeg har ikke løftet den endnu. Så nu lugter jeg 3, 2, 1. Det lugter meget tydeligt gæret. Det lugter råddent. Så der har været noget liv dernede i. Det liv, der har været dernede i, det kan være anaerob liv. Det kan være noget liv, som, og man kan faktisk også se det her for oven. Det kan være noget liv, der ikke behøver ilt. Og det vil lugte råddent. Hvis jeg prøvede at sætte noget ild hen i nærheden af det. Jeg har sådan en pind her. Nu tager jeg lige mit stearinlys herover. Og nu skal jeg lige sørge for, at den brænder godt. Så den kan, når jeg hiver den ud. Den gløder lidt her. Så vil den skulle gløde op, hvis der var meget ilt. Det gør den ikke. Den nærmest dør. Du kan se, det har det ikke så godt dernede. Så der er ikke rigtig noget ilt dernede.
Den dør faktisk, når jeg stikker den der ned i. Så på den måde, det der er hernede i, det er i hvert fald ikke ilt. Den dør nærmest, når den kommer derned i min glødende pind. Så vi ved, den her, der er i hvert fald ikke ret meget ilt dernede i. Der er ikke, en planten har det ikke godt. Og hvis jeg tager det her bromethylblot, som er sådan en indikator, der kan se om der er noget CO2, så kan jeg forvente, at der er meget CO2 hernede i. Og hvis der er meget CO2 hernede i, så skifter det her fra at være blåt til at blive en gullig farve. Jeg tager den lige af, og jeg smider låget på ret hurtigt via den bagefter, for det lugter ikke så godt. Så kommer jeg rigeligt hernede i. Sådan grønligt, brunligt. Smider rigeligt hernede i. Der er ikke en tydelig farveskift her endnu. Den kommer lige til at stå en lille smule. Men den bliver i hvert fald ikke blå. Den bliver nok nærmere sådan lidt grønlig, brunlig. Den farve, den får heroppe. Den bliver ikke tydeligt blå. Så vi ved i hvert fald, at CO2-niveauet i det her, det kan godt være ret højt. Og der er ikke noget ilt løst heroppe for oven. Og det samme er der ikke med, og der er ikke noget liv hernede i. Så sollys kræves det i hvert fald for at få planten til gro og for at producere ilt. Herover der skal jeg se efter, om jeg lige kan koordinere det lidt. For jeg vil gerne have en glødende pind lige med det samme, jeg får åbnet. Og så mangler jeg en hånd lige om lidt. Jeg prøver. Nu udligner jeg en lille smule her. Glødende pind her. Jeg skal have min glødende pind. En masse af god glød. Og det skulle, når jeg sætter den glødende pind her henover, så skulle den gerne lyse op, når den kommer lavet af her. Den går ikke ud, ligesom det før i hvert fald. Den har det sådan forholdsvis godt. Den anden, den gik tydeligt ud. Ilten forsvinder ret hurtigt hernede fra, så hvis jeg kunne have opsamlet det her i et glas på en eller anden måde, så vil det tydeligt kunne vises, at i det her glas, der kunne der faktisk godt være et overskud af ilt. Den dør i hvert fald ikke dernede i. Det oplevede vi herovre, der gik den nærmest ud, når vi satte den dernede i. Så der er i hvert fald ilt heroppe for oven. Det er ikke blevet brugt. Der er faktisk også, man kan se, der er nogle levende organismer, der er hernede i, og der har været en eller anden form for økosystem. Det her, det er rent faktisk holdt sig selv rimelig godt kørende. Når vi skal hælde det her BTB her i, hvis iltniveauet er godt, hernede i, jeg lugter lige til den før, og den lugter overhovedet ikke. Den lugter på ingen måde rådent. Det gjorde den anden. Det her, det har rent faktisk holdt sig selv i live, og den vil nok se, der svømmer dyr rundt ned for neden og alt muligt. Den vil kunne leve hele sommerferien over, sandsynligvis. Nu hælder jeg lige lidt CO2-indikator dernede i. Det skulle gerne blive blåt. Tydeligt blåt. Jeg ved ikke, om man kan se det. Men den bliver faktisk ret tydeligt blå heroppe. I det øjeblik, man hælder ned i, så bliver den tydeligt blå med det samme. I den her er CO2-niveauet altså lavere end derovre. Det er konklusionen. CO2-niveauet er lavere. Herover var der ikke noget fri ilt, fordi min glødende pind gik ud. Herover var der fri ilt, fordi min glødende pind den havde det fornuftigt. Den lugter rådent. Der er altså sket et eller andet, der ikke kræver ilt. Mange anaerobe, altså ikke iltkrævende organismer, det er dem, der skaber gæring for eksempel og forrådnelse. De har det ikke godt herovre. Den her, den lugter på ingen måde rådent. Der er fri liv dernede i. Det er der ikke her. Vi kan altså konkludere, at det kræves sollys for at lave ilt. Det kræves sollys for at opretholde det her liv. Held og lykke med jeres forsøg.